sige til. Den er lukket på dødt i rus. Kun et ord, resten det var na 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 na. Hej og velkommen til den her video. Forskel. Er du klar? Okay, du skal ligge herinde. Hej Blokken. Hej Blokken. Okay, 3, 2, 1. Hej og velkommen. Okay, det er okay, seriøst. Ja. Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg min bedste veninde med. Ej. I dag har jeg min bedste veninde med, Camilla. Og vi tænker, at vi vil lave den her best friend tag, hvor vi skal gætte nogle ting ved hinanden. Vi har 10 spørgsmål til hinanden. Og straffen, den er... Det er det med at spise noget ulækkert. Straffen er... Okay, 2 sekunder. Straffen er, at vi skal have en skefuld af den her. Jeg siger dig, den er stærk, hvis I aldrig har smagt det. Og der er ingen kalorier, ingen sukker og ingen fedt i. Ah, så... Skal jeg starte med at give dig et spørgsmål? Er det sådan, vi tager et hver? Ja. Okay. Og på ingen skala kommer til at stå hernede, hvor mange point vi hver især har. Hvor mange søskende har jeg? En. Nej, men sådan, altså med papsøstre også. Nej, så er den svær. Jeg skal lige tænke mig om, du har en papsøster og en rigtig søster. Så jeg har 2? Ja. Nej, jeg har 6 i alt. Nej! Nej! Jeg har min rigtige søster, så har senior Elisa, som er fra Franks side. Nå, jeg tror kun, du havde Elisa der. Nej, så har jeg, du ved, så har min far 2 børn. Nå! Og så har hans kæreste en. Nej! Ej, det er for dårligt. Så skam i mig. Hvornår har jeg fødselsdag? Jeg sagde det lige i går. Den 14. Ikke godt? Ja. September? Ja! Mit næste spørgsmål. Hvor mange kærester har jeg haft? Sådan rigtige kærester? Mm. 2 vil jeg gætte på. Ja, yeah. Det er rigtigt. Ja! Yeah. Så har jeg en. Hvad er mit yndlingsmad? Havregrød! Det er ikke svært. Hvor mange skoler har jeg gået på? Nej, så skal jeg godt nok tænke mig om. Ja. Du har gået på én folkeskole. Er det ikke rigtigt? Og en anden 10. klasse. Og så er du startet på KG, men droppet ud, og så er du taget VUC, og så sygeplejerskole. Er det 5? Nej, det er 6. Ej, er det det? Mm, jeg er gået på 2 folkeskole. 3 folkeskole. Nej, så er det 7. Bruh. Ja. Nej, 6. Nå. No. Hvilken størrelse sko bruger jeg? Okay. 37. Ja. 36, 37. Ja, det er rigtigt. Ej, nej. Det er galt for mig, det her. Ja. Hvad min yndlingsdrikke var? Okay, enten er det Pepsi Max eller Rød Monster. Mm. Ja, det er godtaget. Okay. Ja. Jeg ved ikke, hvilken jeg skulle vælge af dem. Så det er nok Pepsi Max, hvis jeg skulle tage en. De drikker det altså lige nu. Ja. Ja. Okay, så er det mig. Mm? Okay, den her den er også, den er måske lidt svær. Hvad kan gøre mig virkelig sur? Dyrmishandling. Ja, det var også det første, jeg tænkte på. Ja. Okay. Det er også du kan ikke klare det, når folk er onde mod dyr. Nej. Du har det største dyr i hjertet. Ja. Det har du også. Ja. Men den er god til. Yes! Hvad er min livret? Havregrød. Vi elsker havregrød begge det to. Det er det bedste i verden, havregrød. Men vi laver det overhovedet ikke på samme måde, men... Nej. Men vi... Men kærligheden er der. Ja. Til grøden. Ja. Er jeg A- eller B-menneske? Du A. Nå, det var ikke så svært. Du er den, der står først op. Du går altid sådan fucking tidlig i seng, og så er du mega tidlig op. Ja. Jeg kan altid se, når jeg går i seng. Camilla var online for 3 timer siden. Jeg kan se, når jeg vågner, Maria var online for 3 timer. Vi var modsætninger der. Hvilket land kommer jeg fra? Tunesien. Mm. Og Danmark. Ja! Yeah! Et point til dig! Hvad er det første, jeg gør, når jeg kommer hjem fra skole eller arbejde? Gå tur med din hund. Ja! Yeah! Hvor mange fartbøder har jeg fået? Fartbøder? Mm.
Du har fået 2 p-bøder, men en fartbøder. Tror jeg ikke, du har fået nogen. Nej, ja. Du har ret. Det var et trickspørgsmål. Ja. Okay, hvad skal min næste hund hedde? Ej, det ved du, for jeg har sagt det. Pepsi. Nej. Nå, nej. Det er et drengenavn, ikke? Nej. Nå. Anne. Nej. Skal jeg sige det? Ja. Carla. Nå ja, det har du sgu da sagt. Jo. Nå. Så jeg står, så er jeg kun et bagved nu. Ja. Hvad er min største fobi? Fobi? Mm. Er det tær? Nej. Er fødder? Nej, så er det sikkert så lidt. Det er for et dyr. Som, er det edderkopper? Nej. Ej, hvad er det så? Jeg har et kæmpe fobi for får. Hvad? Jeg mener det. Bare jeg hører, bare jeg hører det der. Hvad stikker der sådan helt? Ej, hvor sjovt. Mig? Ja. Det er mit drømmejob. Den er også det. At arbejde inden for psykiatrien som sygeplejerske. Ja, det er rigtigt. Ja, og så tager den så sådan, ej, den er fornemt. Ja, vi har været for sød ved de her spørgsmål, tror jeg. Ja, vi vil begge to, vi læser begge to til sygeplejerske egentlig, og vi vil begge to rigtig gerne arbejde inden for psykiatrien. Ja, vi var i praktik sammen, og der skal vi bare tilbage. Ja. Ja. Det var en god praktik. Hvem er min største motivation? Det ved jeg, Megan Fit Music. Åh, oh, ja! Åh, oh, vildt, du vidste. Sygt nok, jeg troede ikke, du ville kunne den. Jo, wow. Ja, den kan jeg huske. Jeg kigger hende også nogle gange, jeg kan se det. Ej, hvor sjovt. Nå. Du er helt i chok. Ja, jeg var sådan, jeg troede ikke, du ville kunne den. Jo, jo, jo. Jeg har også været min yndlingsdrik. Pepsi Max? Ja. Var det? Ja. Åh, det var heldigt. Jeg var sådan lidt. Hvad er min favoritting at bruge penge på? Træningstøj. Ja. Jeg er så træningsbesat. Ja, jeg bruger alt for mange penge på træningstøj. Du har også bare mega meget. Ja. Hvad hedder min mor? Lotte. Altså, Charlotte. Ja. Mama Lotte. Mama Lotte. Ja, men... Skud ud til Mama Lotte. Hej mor. Nej, det gør man ikke, når man er rigtig YouTuber. Hej mor. Men jeg giver priser og sådan noget. Så vil jeg gerne takke min mor for at have født mig, og fordi du har støttet mig igennem det her. Ja, tak fordi at jeg sidder her i dag og kan være med i videoen. Og tak fordi du har givet hende til mig. Ja, tak for det hele. Men jeg tror, at pointen var sådan, at missede jeg en med dig egentlig? Ja, en. Og jeg missede vist 3. Er du sikker? Hvordan kan det ske? Er du sikker på, at det var 3? Ja, var det? Min skole, min søskende. Og forbien. Der troede jeg, det var... Okay, så pointtavlen er således, at jeg har 9 point, og du har 7. Ja. Så Camilla skal have en straf. Okay, nej, jeg havde sådan noget med at spise klamme ting. Jeg kommer til at dø. Okay, så straffen er, at hun jo skulle have... En spise. Prøv lige at se, hvor stor spiseskefuld jeg har. Jeg er bare så dårlig til mad. Ja, hun skal have en spiseskefuld af det her. Tænk, hvis jeg kaster op. Og det er, forresten, så er det sweet chili. Uden kalorier, uden sukker. Det hele. Det eneste gode ved den her, det er, at jeg tyger det. Ikke kunne det presse ud. Ej, nej. Okay, prøv lige at se det. Ej, det smager altså virkelig godt. Jeg tror bare, du... Kan du se frygten i mine øjne? Ja. Okay, er du klar? Nej! Er du klar til at tage din straf? Nej. Spis det. Jeg får helt bræk fat i mig, men nu gør jeg det. Ja. 3, 2, 1... Ej! Det var virkelig en straf.
Ej. Ej. Fuck, hvor sødt for dig. Du får det helt dårligt. Det er ikke fordi, det smagte sådan dårligt. Det var bare konsistensen. Så jeg vil ikke lave dårlig reklame for det fine firma. Det smager godt. Det var bare ikke sådan lige så lækkert rent. Nej. Det er også meget stærkt, er det ikke det? Nej, det er sådan... Nej, det er ikke så stærkt, synes jeg ikke. Jeg synes virkelig, det er stærkt. Okay, det var faktisk, der er 1 kalorie per serving, så... Det er ikke 0 kalorie, men det er 1. Den overgår alt tæller i regnskabet. Ja. Men ja, og de kan købes på Muscle House, hvis det er. De er mega gode. Jeg bruger dem altid i mine retter. Men lad være at spise dem ren. Det er dagens gode råd. Lad være med at spise dressing ren. Ja, så kan du bare... Og lad være med at battle mod Maria. Klæbejern. Ja, jeg har. Ja, det har du åbenbart. Ej, mine spørgsmål var også svære end dine. Ja. Det er synd for dig. Vi skulle have lavet de samme spørgsmål. Ja, det skulle. Men tak fordi du gad at være med i min video. Ja, tak fordi jeg måtte. Selvfølgelig. Det er nok ikke sidste gang, jeg ser Camilla. Nej. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Så ses vi jo bare. Hej. Hej. I'm in love. Jeg var lige ved at brække mig af konsistensen. Du skal kigge der ned. No. Jeg glemmer også altid at kigge der ned. Det har jeg ikke gjort i hele videoen. Jeg har lavet winged eyeliner i dag. Bare fordi jeg kan. Og hvad har du lavet? Jeg har bare ikke noget eyeliner på. Jeg har bare sådan lidt. Wow. Øjenskygge. Camillas kæreste kommer i dag. Mm. Så skal jeg lige barbere min.